Velkommen til Den Magiske Portal, stedet hvor du kan blive klogere på fantasy-genrens magiske univers, og vi skal på en masse forskellige rejser sammen. Du og jeg. Mit navn er Anja Korslund, og jeg er helt vild med fantasy. Derfor har jeg startet den her kanal i håbet om at drage nye læsere til den her verden af bøger, som bare har så meget at byde på. Det her det bliver forskellige rejser, som vi skal på i de her mange programmer, som jeg har tænkt mig at lave til jer derude. Jeg kunne jo egentlig godt starte med at tage udgangspunkt i nogle af de skønlitterære værker, som har ladet sig inspirere af heksene, som bliver dagens tema. For eksempel så har jeg taget Vildheks med, fordi jeg synes, den er et rigtig godt bud på, hvordan heksene sådan, får en meget central rolle i et magisk univers. Men lige i dag, der har jeg faktisk tænkt mig at starte et helt andet sted. Jeg vil blandt andet tage jer med til Tyskland, hvor hele det her historiske, det går tilbage til 1400-1500-tallet, hvor mange kvinder de simpelthen mistede livet på bålet. Og det skal vi dykke lidt nærmere i den her bog, som hedder Sandt eller Falsk, om hekse. Jeg vil også tage jer med til Sri Lanka og Indonesien, hvor der er den her dukke, som også har en ret magisk historie at fortælle, fordi mange har jo egentlig været inspireret af det der spirituelle univers, som hekse er omgivet af. Men det dykker vi lidt ned i. Vi skal også en tur til Italien med de her forskellige tarotkort, som jeg har taget med til jer. Det er jo nemlig der, de er lavet, stammer fra, tilbage i 1400-tallet. Og så er der måske nogle af jer, der sidder og tænker, Anja, de der glas, du har der, er det rigtige slanger, der er i dem? Og til det må jeg bare sige, ja, det er rigtige slanger, og de har levet. Og I kommer måske også lige til at se, at der er nogle rigtige slanger, som en gang imellem slanger sig over mit skrivebord. Men dem der, de bevæger sig ikke. Ja, så skal vi også til Tyskland i forhold til Brødrene Grimm og deres eventyr. De fleste af dem udspringer jo fra 1800-tallet, og der er altså også nogle hekse med, som danner stor inspiration og også inspirerer til nye historier i dag. Og det er sådan noget, jeg er lidt grebet af. Altså, hvordan er det, at historie og fantasi og myter og legender, hvordan spiller det egentlig sammen og skaber nogle af de der fantastiske film og fantastisk fantasy-musik og ikke mindst bøger, som vi alle sammen nyder. I hvert fald, når vi får kendskab til dem. Og det er jo det, jeg egentlig ser som min fineste opgave, det er at give jer kendskab til fantasy-genren og alt, hvad den har at byde på. Måske sidder jeg og tænker, Anja, du ser ikke særlig hekseagtig ud i det der outfit, og det har I da ret i. Så jeg tror da lige, jeg klæder om. Så lige et øjeblik. Nå, så skal der lige lov for, at vi er kommet i den rigtige heksestemning, er vi ikke det? Jeg synes, at det er sådan meget hekseagtigt. Jeg føler faktisk også, at jeg befinder mig ret godt som heks. Og der skal jeg ikke nogen spydige kommentar til på den konto. Nå, vi skal videre. Jeg skal jo præsentere den bog, som jeg har valgt at tage udgangspunkt i, nemlig Hekse, Sandt eller Falsk. Og den er skrevet af Stuart Ross, som har valgt at krydre den med mange fine illustrationer. Lad mig lige vise jer et eksempel på det. Som I kan se her, så er der flotte farver, og der er både rigtige sådan tegninger og rigtige billeder, og så er alle siderne er faktisk bygget op sådan, at man kan se, at det skal forestille at være i gammel tid. Og bogen er overskueligt bygget op, og den fungerer egentlig fint som et opslagsværk til os, der gerne vil blive lidt klogere på hekse. Inden jeg lige begynder at dykke nærmere ind i bogen, så synes jeg lige, at jeg vil vise jer et af de her glas, jeg har omme bag ved mig. Sådan, prøv lige at se. Altså cool eller klamt, det er jo jer, der bestemmer, hvad I tænker om det. Men altså jeg er på den der cool bølge. Jeg synes, det er ret vildt, at man kan sådan gemme dyrene på den her måde, konservere dem.
Og det skal lige siges, det er ikke noget, jeg selv har fundet på. Vi skal videre. Lad os lige starte med at se på, hvad ordet heks egentlig betyder. Som man kan læse i den her bog, som faktisk er skrevet sådan, at den er let og overskuelig at gå til. Så vil jeg lige læse et lille bitte stykke for jer. Det, der står det her, er hemmelig viden. Ordet heks stammer fra det tyske hekse, der er sammensat af ord for henholdsvis gære og underjordiske væsener. Det var altså folk med særlige kræfter, en særlig viden, som de beholdt for sig selv. Og det der med, at kvinderne netop holdt sig lidt for sig selv og boede måske ude i en skov og lavede nogle ting, som ikke mindede rigtigt om det, man gjorde inde i byen eller ude på landet blandt de almindelige bønder. Det var noget, der skabte noget opmærksomhed og noget frygt, fordi man var bange for det, der var anderledes. Måske er det også sådan, at vi kan jo ikke godt forholde os til det. Det der med uvidshed, den er lidt farlig. Den kan vi ikke lide. Hvad er det der mystiske, underlige, anderledes noget, som vi ikke helt sådan kan sætte ord på? Måske var det også det, der gjorde, at man i en eller anden form var draget af det mystiske. Og ligefrem bange. Noget af det, som jeg selv har været ret fascineret af i forhold til heksene og trolddomskvinder, det har været de dyr, som man forbinder med dem. Vi ved sådan helt traditionelt, at så er det ugler, det er sorte katte, det er måske en mus eller en tudse. Det er nok de dyr, du selv kommer til at tænke på, når du sådan tænker på, hvad en heks kunne måske smide i sin gryde eller have med sig, eller der sådan følger med hende i hendes hus. Men i Japan, kunne jeg læse i den her bog, der har det faktisk været et helt andet dyr, som jeg ikke sådan lige umiddelbart forbandt med hekse, nemlig hunde. Det er også sådan, at i Afrika, så har de også en lidt anden type dyr, end jeg lige sådan har tænkt. Og det er faktisk intet mindre end bavianer. Også ugler, men ellers bavianerne, så ved I det. Tilbage i 1486 udkom 2 tyske præster med en bog, som blev kendt som Heksehammeren. Den her Heksehammeren, det var en bog, som i meget uhyggelige detaljer faktisk beskrev nøje, hvordan man kunne spotte de her trolddomskvinder, hvad man skulle gøre ved dem, hvordan man skulle forhøre dem, og hvad det var, de gjorde, som kunne få meget store konsekvenser for menneskeheden. Og de fortalte også noget om, hvorfor det var så vigtigt, at de her kvinder, de blev fundet og jagtet og dræbt. Bogen den fik meget stor omtale, og der var rigtig mange, som fik fat i den her bog. Og det betød så også, at der sådan var en stor folkemængde, som var med til at lede efter de her hekse og indlede den her reelle heksejagt med bogen i hånden. Og der var også en pave, som velsignede bogen. Og det der med, på det her tidspunkt, især tilbage i 1400-1500-tallet, der var de her lærte mennesker, som man kaldte dem, og det var nogen, man så op til, de kirkelige folk. Og derfor så havde deres ord også enormt stor magt. Man mener faktisk, at den her bog kan være med til, at omkring 300.000 kvinder mistede livet i heksejagten. Som jeg nævnte, så var der omkring 300.000 kvinder, som fuldstændig unfair måtte lade livet på grund af den her massive heksejagt. Og hvorfor var det så det? Hvorfor gik det så galt? Hvad skete der? Og der tror jeg måske, at den her bog, i særligt det her afsnit, kunne give os et af svarene. Og jeg læste i hvert fald noget, som jeg ikke selv vidste. Jeg sagde, at jeg ville vende tilbage til den der sorte gryde bag ved mig. Det er sådan, at I ved det sikkert godt med heksene, at de har de her forskellige nogle urter, ekstrakter og sådan nogle tusseben og hvad de ellers skal finde på, i hvert fald ifølge vores sagn og vores myter, alt det her, som vi tror på. Så laver de måske sådan noget som det her. Og det gjorde de jo faktisk med gode intentioner. Mange af de her kvinder, som vi kalder dem troldkvinder, vi synes jo egentlig ikke, at en trold er noget, der er særlig venligt eller godt, men kvinderne var jo nogen, man gik til, også fordi man troede, at de måske kunne hjælpe, hvis man var helt desperat og var syg, eller måske havde et barn, der var syg, eller en ægtefælle, der var syg, så ville man gøre hvad som helst. Og hvis ikke man havde adgang til en læge,
og ikke havde penge heller ikke til det, så kunne man måske gå til sådan en troldkvinde. Og den her troldkvinde, hun lavede jo alle mulige forskellige ting, brugte ting til den her. Og noget af det, man ved, at de her kvinder, de brugte, det var de her magiske urter, som havde nogle helt specielle, sådan, giftige dampe og sådan noget giftig safte i sig i de her planter. Og de her planter og urter, for alle mulige forskellige slags, bulmeurt for eksempel, kunne jeg læse i den her bog, det smurte de her trolddomskvinder også sig selv ind i, både for at beskytte sig, for at rense sig, og måske også for at dufte på en speciel måde. Og når de gjorde det, så skete der noget helt særligt med dem. Og når de så skulle hen til den her gryde, hvor de skulle lave det her, måske ude i skoven, så tændte de bål og satte gryden over bålet og skabte sådan en helt magisk spirituel stemning om mørket og dyrene. Og man kan godt forestille sig, at det var noget, som udenforstående, dem som stod og kiggede på det, kunne blive helt forskrækket over, eller måske tiltrukket af, fordi det var anderledes og mystisk og spændende. Det jeg så nævnte i forhold til, at hvorfor var det de her kvinder, de mistede livet? Ja, nogle gange så skal man jo ikke indrømme, hvis man har lavet en fejl, eller er det det, man skal? Jeg har det ikke fra mig af, men det er altså ikke altid godt lige at indrømme alt, hvad man har lavet. I hvert fald så var det sådan, at de her kvinder, når de smurte sig ind, så fik det en særlig virkning på deres krop, de her giftige urter. Dampene, de gjorde dem høje. De blev helt ekstatiske, og de fik et vildt blik i øjnene. Vi kender det lidt fra dem, der eksperimenterer lidt med stoffer. Herfra er ikke en anbefaling til at lege med sådan noget, men det var altså noget, som kvinderne gjorde. Og det var ikke sådan, at der var en masse bøger, de kunne læse om det, så de prøvede sig bare frem. Så når at de så blev hivet ind til forhør og udspurgt og også tortureret af mænd, som ville vide, hvorfor gjorde du det her, og hvordan kom du hen til den her gryde, så sagde de bare, at de fløj derhen. Og hvis man indrømmer, at man har fløjet som et almindeligt menneske uden vinger, så er det klart, at der vil være nogen, der tænker, enten så er du gagak, eller også så er du magisk, så er du ond, måske er du i ledtog med djævlen. De indrømmede i hvert fald, at de fløj. Fordi det var den følelse, de her kvinder, de sad med. Ganske enkelt. Den er da flot, ikke? Den her forside. Jeg ved så ikke, om jeg har lyst til at være heks i dag, eller om jeg lige skulle prøve at være... Hvad synes I? Skal vi ikke lige se, hvordan det ville se ud, hvis jeg nu var... Rødhætte. Jeg ved ikke. Er det mig? Passer det til det her heksetema? Er det ikke bedre som heks? Selvom Rødhætte er vældig sød og uskyldig, så tror jeg altså lige, at jeg foretrækker mit hekselook, så jeg vender lige tilbage. Så. Ja, det er jo egentlig helt rart at være tilbage i det her kostyme. Jeg tror måske, jeg befinder mig lidt bedre som heks, end som den helt uskyldige Rødhætte. Ja, hvor kom vi fra? Nu tager vi en tur til Tyskland og Brødrene Grimms eventyr. Et af dem, for de har jo skrevet rigtig mange. I kender heksen fra Hans og Grete, den onde kvinde, som havde et sukkerfyldt hus, som var meget fristende for børn og sukkerhungrende sjæle, fordi man kunne spise det der hus, og det var spændende at komme til. Men der var faktisk også nogle andre hekse-troldkvinder, som Brødrene Grimm blev inspireret af. Jeg vil altså lige vise den her bog lidt til dig på, for jeg synes den er så fin. Måske kan I fornemme det, men den er faktisk helt sølvfarvet her på kanten. Jeg synes det er ret yndigt. Og så kan vi se Rødhætte her også. Ja. Inde i ulvens silhuet.
Men det var historien om Jorinda and Joringel, som var et ungt, smukt kærestepar, som bevægede sig ud i en skov. Og i den her skov, der var der en heks, og den her heks så den smukke Jorinda, og Jorinda, hun blev forvandlet til en nattergal. Så det var ikke et hus af slik, det var egentlig ikke selve huset, det var et slot, hun boede på, den her heks i Jorinda and Joringel. Og heksen her, som brødrene Grimm fortæller om, hun gjorde det her med mange forskellige kvinder. Hun tog alle de her smukke kvinder, og så tryllede hun dem om til fugle, og så holdt hun de her fugle fanget i små buer. Manden, den unge mandlige kæreste til Jorinda, han blev også fortryllet, men han brød sin forbandelse, og så fik han mulighed for at forsvinde væk fra heksen efter noget tid, og der kunne han jo så finde ud af, hvordan skal jeg så lige komme tilbage. Og der er det noget med en magisk blomst, og noget, der ophæver forbandelsen, sådan at han får reddet den smukke Jorinda og de mange andre smukke kvinder, som var forvandlet til fugle. Men altså igen en heks og en mystisk, altså en troldkvinde, som gjorde noget, som var ondt. Nu vil jeg lige tage jer med en tur til Italien, hvor man faktisk opfandt de her. Det er nemlig tarotkort. Og grunden til, at jeg lige har taget de her tarotkort med, det er, at der er simpelthen sådan nogle smukke illustrationer. Og det her, det hedder Animal Tarot. Ja, Animal Tarot. Og der er det kun dyr, der er på de her motiver. Ellers så er det jo egentlig mange forskellige motiver, vi ser på tarotkortene. Vi har blandt andet heksens ugle. Vi har slanger. Og så har vi ravnen. I Italien i 1400-tallet, der mener man, at de her tarotkort, de blev opfundet. Og på det tidspunkt, der blev de anvendt til underholdning, til spil. Men når vi så når frem til 1800-tallet, det er faktisk først der, man sådan rigtigt er begyndt at bruge dem til det, som nogen også bruger dem til i dag, nemlig at måske se lidt ind i fremtiden, eller i hvert fald at få en idé om, hvad det er, der rører sig. Sådan man kan sige, at hvis man for eksempel trækker et kort om, hvad skal vi trække frem? The Chariot, som ofte er sådan en hestetrukket vogn, fordi chariot betyder vogn, så er det noget, som vi også faktisk forbinder med astrologi, og The Chariot, det er så i krebsens tegn. Hvis man sådan er lidt inde i astrologien, så ved man, at krebsen er et stjernetegn. Og lige det her med Chariot, hvis det er sådan et kort, man så trækker, så kunne det betyde, at man var i en god udvikling, fordi Chariot faktisk er et symbol på, at man kan noget, man vil noget, og nu handler man. Så det er sådan man brugte de her tarotkort til allerede fra 1800-tallet og så frem til nu også, og så ligesom få at vide, at man er på rette vej i livet. Og det kan vi jo godt lide. Vi har altid ønsket os mennesker at få lidt indsigt i fremtiden. Hvad sker der? Så er vi jo tilbage i uvished og alt det, som vi ikke rigtig kender til. Det kan vi ikke rigtig lide. Vi kan godt lide det mere kendte. Så skal vi til Sri Lanka eller Indonesien, alt efter hvordan man sådan lige ser på det. Denne her figur var der en bekendt, som jeg havde for mange år siden, som var i Sri Lanka og tog den her med hjem til mig. Og jeg ved ikke, om jeg vil sige, at den var smuk. Jeg må indrømme, da jeg tog den ud af æsken, så tænkte jeg lige, det er tanken, der tæller. Men nu hvor jeg har læst lidt mere op på det, så kan jeg godt se, at der er en ret spændende historie bag. Den fortæller nemlig enormt meget om både folket fra Sri Lanka, men også folket fra Indonesiens historie og deres kultur, hvor man også har ladet sig inspirere af den spirituelle verden. Det er sådan, at både i Sri Lanka og Indonesien, der er der faktisk de færreste, som har adgang til læger, til traditionel lægehjælp, som vi har, som ikke har råd til medicin, som vi får. Så når de bliver syge, så ved de ikke rigtig lige, hvad de skal gøre. Og selvfølgelig er der også nogen, som går til den spirituelle verden, fordi det er det alternativ, som de tror på. Men rigtig mange gør det faktisk af nød.
Og så er det sådan, at man tror, at man kan få hjælp, hvis man bliver healet via ånderne. Og ånderne, dem kan man måske hidkalde ved hjælp af nogle af de her dukker. I hvert fald ifølge folk i Indonesien og på Sri Lanka. De fortæller også noget om den måde, som de kan godt lide at bruge dem til dans og teater og små stykker på gaden, hvor man sådan ligesom laver de her teaterstykker. Og så kommer folk og ser på dem, og også turisterne får et indblik i, hvad er det for nogle masker, hvad er det for noget tøj, hvad er det for nogle farver, de har i de her kulturer. Lige den her figur, den hedder Garukacha, og hvis der er nogen, som siger, det har jeg vist hørt før, det vil næsten undre mig, hvis det er. Nå. Men i hvert fald så har jeg ladet mig fortælle, at der er et mobilspil, Mobile Legends skulle det hedde, Bang Bang, hvor den her figur skulle være kendt, Garukacha. Og Garukacha var faktisk et forbillede, nærmest en helt for mange unge mennesker, og er det måske også til en vis grad stadigvæk. Fordi den her helt Garukacha, som var en mand, han var meget modig, og han var med ude i rigtig mange forskellige krige for flere hundrede år siden. Så Garukacha. Måske er der nogen af jer, der har været i byen Ribe. Ribe Domkirke, som jo er i byens centrum, står smukt og troner. Men der er en helt ganske særlig historie for Ribe, som man selv ikke kan undgå at bemærke, hvis man bevæger sig rundt i de der fine gader. I Ribe, der var der nemlig en dansk kvinde, som tilbage i 1600-tallet levede et helt almindeligt liv sammen med sin mand, som var skrædder. Og hun hed Maren. Måske er der nogen af jer, der har hørt om hende. Maren Splids. Hun var en af de danske kvinder, som endte sit liv helt tragisk, fuldstændigt uskyldigt menneske, endte sit liv på bålet. Tilbage i 1641, der blev hun brændt foran en stor folkemængde, som var kommet for at se hendes endeligt. Hvis I bevæger jer en tur til Ribe, og det kan jeg klart anbefale, at I gør, så er der også et museum, hvor man kan blive meget klogere på Maren Splids tragiske skæbne. Hele den kamp, den rettergang, som hun måtte igennem i kampen om at få lov til bare at beholde sit liv, fordi hun jo helt uskyldigt blev anklaget for at være heks. I Ribe, der er der også mindesmærker, der er mange af de der huse, man kan gå rundt og se i de meget, jeg skulle næsten sige romantiske gader. Det er de der brosten og domkirken. Man bliver nærmest hensat til en anden tid, når man bevæger sig til Ribe. Så det er helt klart en tur værd. Men altså, vi kan godt sidde og snakke om, at det startede meget, man gjorde meget i Tyskland og i andre dele af verden, men i Danmark, der var vi altså ikke meget bedre. Vi jagtede også heksene. Og det synes jeg også er en vigtig del af vores historie at få det med. Vi skal til at slutte af, og jeg vil slutte med at sige tusind tak, fordi I havde lyst til at stemple ind her i den magiske portal sammen med mig. Jeg glæder mig til mange flere spændende rejser sammen med jer, hvor vi tager fat i alle mulige emner inden for fantasy-genrens univers. For der er så mange ting, man kan lade sig inspirere af og drømme sig væk i. Nu er vi blevet lidt klogere på heksene. Hvem ved, hvad vi skal snakke om næste gang? Jeg ved det måske godt, men I må lige vente lidt endnu med at få det afsløret. Tak for nu. Vi ses derude.